Hej YouTube, jeg er tilbage. Jeg har fået fikset sensorpakken. Jeg har derfor lægget sådan lige der i starten. Fordi det var lidt mærkeligt med det der. Der var sådan kul. Og hvis jeg nogensinde siger butter i videoen, så er butter lige med guld. Så ved I det. Og det siger jeg ret meget, det er næsten eneste jeg siger. Og jeg håber, at jeg kan høre en motorsav i baggrunden. Det er fordi, vi er gerne vil nogle træer udenfor. Nå, men det var det, vi skulle tale om. Vi skulle videre med det her grimme møghus. Indtil videre. Kun indtil videre. Hov, må der er nogle sæblingsstop. Au, for sat. Nå, men vi skal herop. Jord. Ja. Og der er nogen, der siger, hvorfor er jeg? Wow! Jeg har gået lidt for højt op. Ja, der var en sabling. Vi nåede det. Vi nåede hans sabling. Men den forsvandt. Nå, okay, det er ikke så godt. Det vil blive nat. Der er en ko. Jeg mangler mad. Mit mad er måske brændt. Det finder jeg ud af. Jeg laver lige nogle fakler, så I godt kan se noget. Mit bøf. Hej ko. Du må gerne være her lidt. Vi går ned og miner noget mere. Og der bliver sådan... Den hedder Single Let's Play. Single Let's Play. Ja, det er det, den hedder. Upsi. Hvornår kan det? Hej ko, hvordan går det? Ha. Min ko døde. Au. Hvad er det, står den på? Normalt. Okay, der er et skelet deroppe. Nej. Fuck. Nej, jeg gider ikke dø. Det kan jeg godt se. Så finder jeg aldrig her tilbage, hvis jeg dør. Nej, fuck. Nej. Det kan jeg godt glemme. Nej, du skal ikke dræbe mig inde i mit hus. Nej. Det er ikke det sted, jeg startede. Jo, eller hvad? Måske kan det være. Jeg løber over mod bjergene, så måske finder jeg mit hus. Ja, det er derovre af. Der er et form, så kan jeg lave en seng ud af. Den giver ikke 3 uld, men den giver noget. Dø. Der er for til. Nej. Der er monster så alt. Og jeg kan lige til, at vi har fået bygget et hus, så er den altså på fredelig. Nu er den på det der igen til. Dø, så for sådan. Dø nu. Et uld, det er så råd til en ting. Ja, der er den. Jeg skal nok hælde tilbage til mine ting, inden de forsvinder. Det gør jeg ikke til nu. Når først lige har stået der for ihjel. Nå, ses for.
dø. Så nu er 3 forskellige farver uld. Det var det. Så skal jeg lede efter mit hus igen. Jeg kan huske, jeg kan få huske at kigge her. Skal jeg også kigge op af her. Så kan jeg huske mit hus endelig der. Hvis min ting ikke er væk, det håber jeg ikke, og der ligger de. Nej. Hey, hvorfor har jeg fået... lugtrak. Prøv at træde en ting, så jeg ikke dør mere for i dag. Uld. Der. Uld. Hvid hovedpude og så en blå seng. Hov. Nå, så er der løftet med seng. Nå, godt så skal jeg ned min. Oh my god, det synes jeg er lækker for tiden. Nej, sådan der. Og jeg viser også snart, hvordan man laver sin egen bookerserver. Og nogle IP i starten. For jeg gider ikke have Marty, det synes jeg er dumt. Så skal man gå ind i sin netbox, og så sælge den til den. Så jeg ikke kan forklare, fordi jeg ikke... Alle har ikke det samme internet. Wow. Ui. Op. Jeg slukker lige om lidt for videoen. Nå. I skal have et smukt billede. Lige inden vi slukker. Ses YouTube.